tager jeg igennem Dr. Hauskas tre ansigtslotions. En ansigtslotion henvender sig til dem, som ønsker en effektiv, let pleje til huden. Den har sådan en helt silkeagtig tekstur, som både fugter og beskytter huden hele dagen. Den absorberes hurtigt i huden og er en ideel base til ens makeup. Den første day lotion, jeg vil tale om, det er den, der hedder Revitalizing Day Lotion. Og den henvender sig til sådan en tør, dehydreret hud, en der har mistet udstråling. Den går ned og genskaber fugtniveauet i huden og giver fornyet energi. Det vil sige, at man får en lotion, som giver et jævnt og frisk hudtone. Så har vi den, der hedder Soothing Day Lotion, og det er en lotion, som er til sådan en sensibel hud, der har tendens til lidt rødme og åbenstående porer. Den går ned og aktiverer både fugt- og olieniveauet i huden. Det vil sige, at man får en rolig, balanceret hud med en jævn hudtone. Så har vi den sidste her, og det er Balancing Day Lotion. Og den henvender sig til en fedtet komponeret hud. Det vil sige, at det er en creme, som går ned og virker talgregulerende, fordi en fedtet hud har tendens til en overproduktion af fedtstof. Den går ned og regulerer produktionen af fedtstof, samtidig går den ned og fugter og gør, at huden får en jævn og fin mat finished. Det var de tre lotioner for Dr. Hauskamp.